Ja. Vi starter. Måske lidt livestream her. Lidt 50 mod 50 omgang. Det kan kun til blive sjovt. Hvad er det, du fucking der kælling der, han gider ikke mig. Hej.
Oh, sorry. Jump.
I woke up in beast mode. Jeg har fundet en busk, en lille, lille bil. Hvad laver han? Hvor er du skudt fra? Yeah.
Victory. Der er ingen brønd, der binder mig. Og hvis de prøver at sige ja. Børn, der bolder mig, når hvis de prøver at sige ja, hej.
fuck me.
pussy team. Tillykke med det, Johnny. Gucci gang, Gucci gang, Gucci gang, Gucci gang, Gucci gang, Gucci gang, Gucci gang.